Hej og velkommen til. I dag skal vi ind og spille noget creative. Præcis hvad det bliver, det må jeg lige finde ud af, om det kan blive noget different eller andet, for et langt lidt tid siden jeg prøvet det. Jeg skal lige nævne for folk, at hvis folk er klar over det, som det står i nyhederne her, der kommer noget koncert herinde i det her nye party royale ting, hvor hvis man deltager, tror man skal deltage, så får man altså et backbling, som jeg lige kan finde lige et billede af, som I kan se på skærmen her. Det er sådan nogle neon minger ting. Ikke hvor fancy det er. Det er udmærket, tror jeg. Altså det er gratis. Så hvis man lige vil deltage, så kan man lige godt lige få det. Jeg kommer ikke til at optage det, fordi igen, copyright, alt muligt. Det, jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Så det gider jeg ikke satse på. Så jeg kommer ikke til at optage det, men bare lige et lille hint om, at altså, man får noget gratis backbling, hvis det er, man lige joiner det. Men det er ikke det, den her video handler om. Vi skal finde noget creative at spille. Yeesh. Ja, det er faktisk sådan som et sådan map, der er der lige nu. Som faktisk ser okay ud. Tror jeg. Måske. Vi prøver det. Det gør vi da. Nu må vi lige se, hvordan det er ledes. Hvad det er for noget. Der står beskrivelsen. Den kan selvfølgelig ikke vise se nu her. Men vi skal hjælpe Jones her. Jeg er så glad for, at vi kom. Velkommen til Epic Games Headquarters. Er det her, fedt, ikke? Eller dejligt, ikke også? Jo. Det er Jonesy. Mr. Condiments. Jeg ved ikke, om det er en eller anden person. Hans assistent. Han bruger for min hjælp. Og han har sikkert, ved uheld fjernet eller slettet nogle filer til fremtidige updates. Og han vil fyre ham, hvis ham der Mr. Condiment, han finder ud af det. Wait, what? Så jeg tror ikke, det er der. Wait, jeg kom til at sige... jeg failede. Jeg tror bare, jeg skulle trykke på en knap for at hjælpe ham. Okay, vi prøver lige igen. Jeg kom til at lade være med hjælp Jonesy, og så blev han fyret på stedet. Det er selvfølgelig også uheldigt. Jeg vil gerne hjælpe dig. Sådan der. Vi skal ned herned, og så skal vi til venstre. Ja. Herind. Nej, længere ned. Her. Ja. Det er production room, det her. Ah, det er det, okay. Det er production facility. Hvor det er, de laver ting i Fortnite. Det kan man også godt se. Det er sådan en julemandsværksted. Noget jetpacks og nogle combat shotgun, impulse, alt muligt. Ja, ja. Og når de er klar, så sender de dem rundt til serverne i verden. Og så kan man spille med dem i spillet. Og så hver sådan ting har sin egen terminal. Så jeg skal ind i hver af de her terminaler, så skal jeg klare levelet, der behøver til. Så det er level 1. Skal jeg så gå ind her? Næh. Hvordan går jeg ind? Fortsætter den herude eller sådan noget? Næh, jeg kan ikke komme... Okay, hvordan går jeg ind? For jeg kan ikke rigtig komme længere end det her. Ej, jeg har gjort noget forkert. Kan jeg gå ind i level 2? Nej. Har jeg misforstået noget allerede? Det håber jeg ikke, jeg har. Nej, det har jeg da ikke. Nej. Skal man op her måske? Ah. Okay, det er en terminal. Ja, okay. Det er sikkert noget med jetpacks at gøre så. Ja. Okay, det er faktisk... Okay, fedt nok. Så jeg skal... de larmer. Okay. Jeg skal undvige en masse ting her. Vi satser bare lige på AP Rappet her. Okay, hvad er det her? What the... Yeah. Nej, jeg var ellers... Okay, jeg var lige ved first try. Var det ikke nogen checkpoints eller noget som helst? Det var sådan en lang... Holy shit, okay. Okay. Jeg kan ikke lige lide death barriers. Her holder vi lige en pause. Ja. Nej, det gør vi. Okay, jeg skal huske, at jetpacks, de var selvfølgelig ikke for evigt, så jeg skal lige spare os. Okay, det er lige glemt. Kan man løbe? Nej, man skal... Okay, det kan man ikke. Så er jeg ikke mange gange, man er død. Det er altså noget. Nu står der oppe i venstre hjørne, mange filer, jeg har reddet, og det er 0 indtil videre. Kæmpe 0. Jeg er ikke god til at få min jetpack. Det kan jeg godt se. Det... Kan man stå ind i dem her? Vi holder en lille pause her.
Kan man det? Ja, okay. Så kan jeg lige charge jetpacken op igen. Det er skidesmart. Og så går vi igen. Og ikke blive ramt af den level. Nej. Pis. Okay, men så kan jeg lige charge den der. Det er meget smart. Så det er så ikke så smart lige at... Hops. Ligner den. Ja, skide godt. Okay, jeg er dårligst i det her jo. Hvorfor er level 1 så svær? Altså, jeg skal redde Fortnite. Og indtil videre, det går det helt ud til. Så det kan godt være, at det ikke lige bliver reddet i dag. Åh, oh, det er det. Jeg tror, jeg skal stoppe op undervejs, for ligesom at få mere fuel i den. Ellers føler jeg bare, at jeg dør. Den starter ikke med fuld. Hvorfor gør den ikke det? Så står vi bare lige her og charter den. Ikke rammer den der. Nej. Og så... Jeg vil lige være first try den, tror jeg. Er det bare her, man skal op? Jo, jeg vil lige være first try den, men jeg... Okay. Vi har reddet filen, og yes! Okay, det var første fil. Så vi har simpelthen reddet nogle jetpacks, tror jeg. Jeg ved ikke. Okay, her. Okay, det han basic siger her, det er, at han har unlocket dem alle sammen. Udover level 8, så jeg skal klare de første 7, før jeg kan klare level 8. Men jeg tager dem bare i rækkefølge. Okay, hvad står her? Okay, vi skal simpelthen tage mere end en. Men mere end en, så skal man tage den på skift. Men hvad fanden skal jeg? Okay. Så skal man simpelthen bare lige skyde på sin vej. De larmer ret meget dem her. Så man kan løbe over den lidt. Okay, det var nemt nok. Okay, det gik noget bedre end den første. Okay, impuls. Yes. Det er lige mig. Ja, yeah, det er lige mig det her. Jeg skal ikke impuls her vel? Nej. Her skal man. Så skal vi herover. Nemt. Så skal vi herover. Endnu mere nemt. Så skal vi derover. Også mega easy. Og herover. Okay, der er levels i den her folk. Ja. Derop. Og der er også en death barrier, den har jeg slet ikke set. Skide godt. Der er ikke nogen checkpoint her, det kan ikke lide. Kan den der lige gå væk? Death barrier, kom lige tilbage. Tak. Det er lidt uheldigt. Nej, det er kalkuleret. Det var meningen. Jeg tror ikke, det er meningen det her, men okay. Det fungerer for mig. Det er faktisk imponerende at kunne formå at ramme på den der. What the fuck? Det er jo så ikke lige mig. Okay. Men det kan være, det er blevet det. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Kæft, jeg er en gud jo. Næh, jeg er ikke færdig endnu. Nevermind. Og det er et checkpoint. Nej, det var det ikke. Altså, jeg er jo on fire lige nu. Ej, det er faktisk ikke. Jeg er faktisk on ice. Skyd mig. Mere med speed her. Og der skal jeg sikkert også være hurtig, inden det forsvinder. Men jeg skal huske at hoppe også. Det også hjælper også. Jeg vil sikkert, at der er en death barrier. Jeg synes, det er nice ved det map her. Der er bare lavet et level til hver. Og så er det gør sådan meget ud af det. Det ligner faktisk alt det der med, at det er sådan inde i sådan noget data nemt. Det var ikke meningen det der, men det fungerede. Altså, det er mega fedt at lave faktisk. Jeg like it. Okay, hvad er det her? Den her, den er gået i stykker, eller hvad? Der er ikke noget... han lag. I mig. Nå, den er væltet. Er der noget, jeg kan bruge her? Monies. Ja, okay. Altså, den her, der er jo ikke noget lige nu. Nå, det er fordi, det er bare parkour, eller hvad? Okay. Bare, siger jeg jo. Og fejler allerede andet hop. Det er skide godt. Vi kan vinde det. Ja da. Nemt jo. Godt, hvad jeg skulle vinde med den her. Men nu tager vi også lige rækkefølge. Det er nogle mange, meget små ting, vi skal op på her, synes jeg. I do not like it. Oha. Der kan godt være et checkpoint også snart, synes jeg.
Så bliver man bare straffet gevaldigt, når man fejler, ligesom jeg gør lige med. Det synes jeg ikke, der er fedt. Sådan nogle nemme hop, men jeg er så bange for at fejle. Eller ramme de der, for jeg kunne ikke HP. Åh nej. Jeg er en idiot. Oh my god. Jeg synes jeg godt, der kunne være nogle checkpoints. Men nej, okay. Ved I hvad? Her der sparer jeg bare lige jer for alt det der... ja, dårligt, der kommer til at ske for mig lige om lidt. Ja, det vil lige cutter, indtil jeg forhåbentlig klarer den. Eller det går rigtig galt igen. Sikkert det sidste. Jeg gjorde det igen, men den her gang der landede jeg mindst ikke helt nede, så der kan jeg lige snyde lidt her. Ikke der er meget snyd over. Jeg skal holde med at snakke, jeg skal bare tage mig... Oh my god, okay, ja, nu cutter jeg til at klare det. I did it! Åh nej. Ikke hoppe for langt igen, nej. Der ved jeg ikke, hvordan jeg ikke er død. Men jeg kan bare gå på dem, når det er fordi, der er sådan nogle... Nå, okay, vi satser lige på, at... Okay, skide godt. Og hop her. Sådan en death barrier, som jeg siger, jeg skal time perfekt. Som jeg ikke har lyst til. Hvordan fanden skal det her? Er jeg tid nok til det? Den er jeg glad for at forklare det her, fordi... Ja, det kunne gå rigtig galt. Ej, skide godt. Uha. Okay, hvad er her? Der er traps. Så skal jeg bait en masse traps. Det er lige mig. Det kan jeg godt lide. Det er lige mig. Og der er en trap der. Den ved jeg ikke, hvordan jeg ikke blev ramt af. Det er enormt, jeg gerne. Her er det ikke traps. Så skal vi lige... Ej, det synes jeg, jeg bliver snydt. Jeg føler, at jeg har bestilt traps. Der skal der mindst være checkpoints derhen på den anden side. Det håber jeg. Nu fejler det der hop igen. Jeg kan ikke finde noget på trådet. Det kan jeg simpelthen ikke. Eller ledninger, eller hvad fanden der. Det er ledninger. Det giver ikke nogen mening, hvis det er trådet. Nej, helt ærligt. Hvis den er nu går af nu, fordi jeg går over. Så bliver jeg sur. Altså! Der følger jeg mig skamet, for den havde jeg jo baitet. Nej, det kan jeg ikke det der. Okay, det kunne. Lad dig hoppe på ledningerne nu. Jeg føler dog, at der er mange checkpoint her. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Nej, så... Nej! Jeg fik nødt til at baitet. Oh my fucking god. Sådan. Åh, yes. Yeah. Okay. Please, at de så virker dem her. Det gør de. Åh, thank... Hook. Okay. Han har simpelthen lige unlocket den sidste for mig her, og det er med Grapplers. Okay. Det er ikke skyscraper den her, men altså... Okay, så der skal man vel bare... Nej, det skal man ikke. Wait, hvad? Her. Jeg forstår ikke helt, hvad jeg skal. Jeg fattede ingenting af det der. Hvad? Hallo? Sliver pipes? Jamen, det har jeg da gjort. Den der måske. Åh. Okay. Det går ud fra, at det her det ikke det tæller. Hvad skal jeg tage her? Quick Denmark. Nej. Hvor det kommer. Nej, det kan jeg ikke. Nå, der er et hul hernede. Ah. Det kan godt være, at det er meningen, man skal klare det her på en anden måde, ikke? Men... Så må jeg nu lave mappet noget bedre, kan man sige. Så jeg tager det her som... det er et win for mig. Hvor skal jeg hen? Ned der? Skal jeg hernede? Tror vi, jeg skal dernede?
Jeg skulle ikke der noget. Okay, vi skal lige prøve at se, om vi kan klare den lidt i et også. Okay, uden at snyde. Så vi skal gå efter... Nå, så er der power... Okay. Ah, okay, så er det ikke så galt. Så kan man... Okay, så kan jeg godt klare den lidt i et. Så skal jeg derovre. Det er en sylopipe, det der. Må det være? Det er den der også. der. Og der. Og der. Okay, den skulle jeg ramme ind mere. Okay, okay, okay. Det der er vi lige. Sådan der. Ja, ja, det... Det... Det går ikke så godt. Jeg ved med at kigge på scoreboardet, ligesom jeg tror, der står døde. Det gør der ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker hele tiden, at det gør der, men... Ah, okay. Og der. Der. Nej, den registrerede ikke. Dang it. Man kan sige, det er lidt hans... skyld. Men... Vi er good guys her. Og girls. Jeg er ikke en girl, men hvis der er nogen, der ser med, så er I også good girls. Sikkert. Jeg skal bare holde kæft. Vi klarer lige det her. Skide godt. Og der. Ja da. Og speedrun. Ja. Ah! Er done? Var det bare det? Så dengang var jeg faktisk nødt, der hoppede jeg herned i stedet for. Ja. Okay. Det er jo selvfølgelig... Det er jo selvfølgelig, jeg ikke havde. Jonesy! Jeg kan vælge? Jeg ved, om der er forskellige slutninger på mappet, alt efter man tager her. Hvad havde I valgt? Havde I været en good guy og givet filerne til Jonesy, så han beholdt sit job? Eller havde I beholdt filerne selv og så leaked dem online? Altså, jeg har klart gjort det der, hvis du i virkeligheden ikke. Men er det der ikke lidt sjovere? Nej, det, jeg tror, det er en test. Jeg vælger at hjælpe Jonesy. Skal vi lige... Og der er en Jonesy. Han beholder sit job. Og is it? Og det så jeg lige. Er jeg færdig? Er der hacks? Der er den der. Den slutter jo gamet. Men er der mere? Fordi nu skriver han, øj, nu bliver jeg spændende. Nu skal jeg, jeg bliver ikke spændende, skide godt. Jeg finder lige hurtigt ud af, om der er noget andet her. Det er åbenbart et meget nyt map. Så jeg kan faktisk ikke finde en guide eller noget som helst. Så jeg ved ikke lige, om det er... Jeg har ikke lyst til at gå glip af noget her. Jeg vil gerne vide, hvis der er noget, jeg kan. Det kan være selvfølgelig være en hensyn til, at man skal spille mappet igen. Og så... Lige færre... Altså ligesom... Og så... Ja, hvad hedder det? Jeg prøver at sige. Og så tage den anden, altså det anden svarmulighed, og se, hvad der så sker. Det har jeg bare ikke lige tid til. Det er lidt ærgerligt, for jeg vil faktisk gerne se, hvad der sker. Og jeg er parkourmester, men B, den har jeg ikke. Og det er jo nok fordi, at man, der skulle man tage den anden. Ja, yeah, I don't know. Vi færdiggør mad her. Vi tager den der. Thanks for playing. You are very, very welcome. Så returner vi lige til island her, tænker jeg. Det var simpelthen et lille map her. Dum. You fail. Nå, det var det andet der, som jeg har allerede gjort en gang. Skide godt. Hvad står der? Try again? Yes. Det var et lille map. Det er langt siden, jeg prøvede nogle af de der maps, der faktisk var sådan featured derinde. Fordi det plejer sådan... Det er så interessant, at det plejer kun at være boxfights, zone wars og sådan noget ting. Og det gider jeg ikke. Det her, det var faktisk meget fint. The Fortnite Factory hedder det. Det kunne godt være, jeg kunne finde det alligevel, så når jeg ved præcis, hvad det hedder, for det havde jeg lidt glemt, da jeg skulle søge efter det. Det er lige meget. Hvis I kunne lide den her video og gerne vil se mere i fremtiden, så må I meget gerne smide videoen et like og abonnere på kanalen, hvis det er kæmpe stor pris på. Og så vil jeg også gerne lige vide, som sagt, jeg spurgte efter før, hvad havde I gjort? Havde I været good guy, eller havde I været bad guy? Ja, skriv det ned i kommentarerne, det vil jeg se stor pris på. Indtil næste gang, kan I bare have det rigtig godt. Hej hej.